får vi Isabella og Freja med på min film. Husk at like alle mine film ude på min YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Helt op på 6.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Men nu kan I se, at Freja og Isabella, de æder hø. Og de kan godt lide hø. Det kan de godt lide. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og vi får Freja med. Hun kigger på mig. Og Isabella. Og så gør vi det sådan der. Så vil jeg lige få lidt mere. Sådan der. Så vil jeg lige få lidt mere med. På min egen film. Med mine to søde kaniner. Isabella og Freja. Er de ikke bare søde? Det synes jeg, at de er. Jeg synes, at mine to kaniner, Isabella og Freja, de er noget af de sødeste, jeg har. Så nu ved I også det. Og I kan lige få lov at se dem. Og nu tisser hun. Eller skider. Og nu æder hun også mad. Og Freja, hun elsker bare at æde mad og hø. Fordi vi kan få rigtig meget med på egen film. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Jeg håber at min vejleder Dorte, at hun er blevet syg. Så hun ikke kommer i dag. Torsdag. Og holder hjemmedag med mig. Fordi det vil være dejligt. Hvis hun var blevet syg. Bare så I ved det. Fordi at hun er bare et stort problem, når det er. Når det skal i landet, så er hun et problem med, at hun skal gå ud af døren. Så man kan nå sine ting. Men I kan jo få lov at se mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Så kan I selv se, hvor søde de er. Sådan der. Åh, her er det, Isabella. Så får vi Freja med. Isabella med. Freja med. Og Isabella. Vi får Freja med. Og så får vi Isabella med. Og så får vi lige Freja med igen på egen film. Og Isabella med. Og Freja med. Som æder hø. Og vi får Isabella med igen. Hun vasker sig. Og Freja med. Hun æder stadigvæk hø, og Isabella, hun vasker sig stadigvæk. Sådan der. Og sådan, der får vi Isabella med, som vasker sig. Og så får vi Freja med, som æder hø. Vi får lige Isabella med igen. Og så får vi Freja med igen på min film. Isabella med. Og Freja, som drikker vand. Får vi også lige med. Og Isabella med.
Og så får vi Freja med igen, som æder hø. Vi får Isabella med igen. Hun er i gang med at vaske sig. Freja med igen. Hun æder stadig hø. Hvad laver du? Og så får vi Isabella med igen. Og Freja med. Og Isabella med. Og så får vi lige Freja med igen på egen film. Og vi får Isabella med. Og vi får Freja med. Og vi får Isabella med. Og vi får lige Freja med igen på min film. Og så får vi Isabella med på min film. Og vi får Freja med igen på egen film. Og så får vi Isabella med igen. Og Freja med igen på min film. Og Isabella. Og vi får Freja med. Og Isabella. Og vi får Freja med igen på egen film. Og så får vi Isabella med. Og Freja. Isabella får vi med. Og Freja. Vi får Isabella med. Og så får vi både Isabella og Freja med på min film. Nu får vi Freja med på min film. Isabella med på min film. Og så får vi også lige mig selv med på min film. Vi får lige Freja med på min film. Isabella med på min film. Nu får vi både Isabella og Freja med. Få med igen, Isabella og Freja.